Men ser man øh, lidt kritisk på de to chancer, som, og i hvert fald den ene, som Randers får, som optakt det straffespark, og det der røde kort, som ja. tænker jeg må ofre sig med, så står Ken Emil Petersen måske lidt forkert i den situation. Jeg beder mærke i det, ja. Der er noget med, at det er, der er en, det er en visdom i det der med, at stopperne må ikke være for langt fra hinanden. Og det var de der. Mm. Og øh, jeg synes, det så ud som, Kenneth Emil skulle have forudset den situation. Men jeg tror, øh, han ligesom øh, fejlskynder, at Poirier ligger og lurer bag ham. Og, ja. øh, og øh, ting er, at han tror, at Kenneth Emil vil dække ham af, og derfor kommer han ud i en... Øh, det ender i, at uh, Poe får en lille forspring og kommer så ned i feltet, og der opstår så den der prekære, famøse straffespark-situation, ja. den lange ting er, at han øh, vælger at satse hele, hele butikken. Øh, selvfølgelig fordi han, øh, selvom på kommer ud i en spidsvinkel, vinkel, så er der jo en far for, at han øh, får skudt på mål og og, scorer, og Derfor går ting, er, og, og scorer, og derfor går ting er så ned, selvom det ja. er god latin, at... At skal blive på benene. Lige nøjagtigt, ja. Altså det er lidt satset, det der, det er meget satset, og det... Holder jo heller ikke, og der er nogen, der påstår, at han spiller bolden, men øh, ja. det har jeg svært ved at se, han spiller han på Jes lår, som så skubber det andet ben væk, og så ja. falder han ned over bolden, og så er det væk. Der er nogle ting, man øh, stadigvæk skal lære øh, hos denne tidligere Holbækstopper. Det minder mig lidt om øh, tidligere tiders øh, seriefodbold ude på landet, når der var en eller anden i en øh, vital bundkamp, der to minutter før tid lavede sådan en. Ja. Og selvom han havde lært i træningen, at man skulle ikke satse så meget, så spurgte jeg, hvorfor? Hvorfor i alverden gjorde det? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg gjorde det bare. Ja. Der er nogle ting, man skal lige have med. Det, er, det, øh, det er noget forudbar. instinkt, når man kommer ja. så tæt på. Så nu, for han springer jo nærmest i ja. ham. Det, er, det, er, det er svært at undgå at, at fløje straf i ja. i hvert fald. Det må jeg nok sige. Og hvad var, hva? den har været diskuteret meget, men hvad? Her i bakspejlet, det evige, <håh, hvad>? ulidelige, lette <håh> bakspejl, der kan man jo sige, at øh, den kan vel forsvares? Ja, fordi hvis du nu er Frederik tænker og jeg er Poirier, så ja. har jeg bolden herovre. Skal vi ikke sige det omvendt? Jo, oh, men, det, er men bare for, så, ja, ja. det var sådan, det var jo. Ja. Så vælger du så at forsøge at spille bolden ja. nærmest igennem mig, ikke? Ja. Så er der jo en far for, at du rammer mig. Det er der, ja. Og det gjorde han, ja. sådan som jeg så det. Der var ikke rimelig mulighed for at få benene kroget udenom. Det er det, dommeren skynder, og det er den passus, han holder sig til, og det er derfor den undtagelse, der gør, at det... Ikke nødvendigvis er gult, men der falder et rødt kort. Ja, for jeg står jo i paragrafen det her jo. Ja. At, det kan du lige sige. Ja, hvis han, spilleren ikke forsøger eller kan spille bolden, ja. og det er det der med kan. Ja. Kan man med rimelighed for, øh, påstå, at han kunne, så skulle han jo kroge ligesom sådan en kroget tang under. Ja, han har lange ben der, ja. så, så det har han måske. Sådan er spurgt. fodboldloven fyldt med øh, utrolige detaljer, og øh, ja. der er kun at sige, at man må jo sætte sig ned og... Og læse den. Man skal huske, at dommeren skal foretage et skøn i et splitsekund, det er en vanvittig... Øh, og nogle gange skal han jo altså også øh, tro på sin... At det skal han hver gang, sin vurdering, og derfor kommer man nogle gange til at tage en, en vurdering på kanten.